En af fordelene ved en induktionskogeplade er, at den minder utrolig meget om en gaskogeplade. Det giver dig en række fordele, som blandt andet kontrolleret brug af varme under madlavningen. Og som en bonus, så får du også boosterfunktionen. Nogle gange så skal det bare gå hurtigt med madlavningen, og derfor så kan den her kogeplade gøre det for dig. Den er nemlig udstyret med boosterfunktion, der sikrer, at kogepladen hurtigt når den ønskede temperatur. Nogle af de ting, der kendetegner Siemens, er simpelt og funktionelt, men altid med lige noget ekstra. Og det er bestemt det, du får med modellen her. Går du op i madlavning, eller kan du bare godt lide at forkæle dig selv og dine gæster, så vil du blive glædeligt overrasket over den her model. Zonen kan udvides til en ekstra stor, så du får mulighed for at udfolde din kreativitet. Og zonen i øverste højre hjørne er faktisk op til 38 cm i diameter, og jeg vil garantere dig for, at du kommer til at elske, når du har flere muligheder med pladen her. Og har du også altid irriteret dig over, hvordan din kogeplade kan se ud med årene, så får du her en fantastisk overflade, hvor den er fedt og skidt afvisende. Det vil altså sige, at der skal en hel del til, før der er noget, der brænder fast på kogepladen. Den her kogeplade er også facetslebet, så den vil skråne flot nedad mod din bordplade og give dig et rigtig fuldendt look. Du får også en timer, som er indbygget i kogepladen, og det gør det muligt at indstille en tilberedningstid for hver af tilberedningszonerne separat. Når tilberedningstiden den er gået, så slukker kogepladen også helt automatisk for zonen. Sikkerheden er naturligvis også i orden. Der er både børnelås og restvarmeindikator for hver kogezone, så børnene ikke kan komme til skade. Den har selvfølgelig også en sikring mod overkog. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.